til praktikanternes deadline. Der er regler for unge med fritidsjob. Unge i den skolepligtige alder må f.eks. kun arbejde 3-4 timer om dagen. Reglerne bliver bare ikke overholdt, for hverken de unge eller arbejdsgiverne kender nok til dem. En endnu ikke offentliggjort rapport fra LO viser, at mange unge arbejder mere, end de faktisk må. En af dem var Anne-Louise Myggen. Hun arbejder op til 2 timer mere, end det var lovligt. I dag må Anne-Louise Myggen tjene sin lommepenge hjemme. Men for 2 måneder siden tjente hun ved at arbejde som servicemedarbejder i Irma.